Det projekt, jeg laver, det hedder Shaping a Pattern. I det projekt, der skal jeg male 12 personer fra 12 forskellige steder i verden, som hver beskæftiger sig med ligestilling for kvinder og piger. De 12 personer er mænd og kvinder. Det er fra græsrodsaktivist til præsidentniveau. Nogle er super kendte, andre er komplet ukendte. Og på den måde så er det sådan min hensigt med projektet, at alle de her personer skal repræsentere forskellige niveauer i samfundet, for simpelthen at adressere, at de her problemstillinger skal håndteres fra alle steder på samme tid. I want to know why we are still not winning. Why the bad guys are still more powerful than us. I want to know what are we doing wrong or what we aren't doing well enough. Her har vi Ziauddin Yousafzai. Han er aktivist for pigers ret til at gå i skole. Så er han også far til Malala Yousafzai, som vandt Nobels fredspris i 2014, efter hun i 12 var blevet skudt i hovedet af Taliban. De har advokeret fra hver sin front. Han som skolelærer, hun som elev, for pigers ret til at gå i skole. Og for det blev hun altså forsøgt myrdet i 2012. So many women die as if they had never been born. A great talent is wasted. Great potentials are wasted. Millions and millions of girls, when they don't have access to education, when they don't have access to freedom, we lose their potential. They lose their happiness of life. And we as community, we as country, we as the world lose their energies, their creativity, their contribution. Det, der er så fint ved Ziauddin, det er, at han, som han selv siger, de fleste mænd i den region, han er fra Swat Valley i Mingora i Pakistan, der er fædre kendt for deres sønner. Og som han siger, jeg er en af de heldige få, der er kendt for min datter. En person har at gøre med omskæring af piger. Det er jo sådan en meget konkret tematik. Det er Robi Samueli, som jeg har besøgt i Tanzania. Hun har lavet et safe house, hvor til at piger kan flygte under sådan den årlige, det der som makabert hedder, den årlige cutting season. Hele den problematik har jo været helt ekstrem for mig at stikke hovedet ind i, fordi jeg synes simpelthen, det er så interessant, det jeg lærer ved det.
Så det er næsten for langt til, at jeg sådan bare kan komme, fordi man skal næsten have hele viften af viden. Altså, så når jeg arbejder på den her måde med at tage ud og sådan researche, og ud og besøge folk med Roby, der boede jeg der i 16 dage eller sådan noget der. Jeg føler mig næsten som sådan en arkeolog, der sådan bare lag efter lag fejrer mig vej ned til at forstå, hvorfor hænger ting sådan her sammen. Så for mig er det jo en gave at kunne rejse ud og rent faktisk få de her indsigter ved at være så tæt på problemstillingerne. Altså i forhold til at kunne se, hvor er løsningerne så? Altså det synes jeg jo det er jo derfor, jeg laver det her projekt. Det er jo virkelig de mennesker, som jeg maler, de er jo så sindssygt løsningsorienterede. Det er det, de er. If we empower women, we will be empowered all the community. Med Roby Samueli, der havde jeg faktisk en meget god idé om, hvordan jeg ville lave hendes portræt. Jeg gør det, at jeg har noget lærred, nogle ruller lærred. Jeg tog faktisk 3 lærreder med dernede. Dem spredte jeg ud på jorden, så havde en masse maling med. Så lavede vi sådan nogle baljer, så skulle hver af de her piger dyppe fødderne i malingen og danse hen over lærredet. Grunden til, at jeg synes, at deres aftryk skulle være i maleriet, det er fordi, de sådan set repræsenterer rigtig meget Robys egen historie. Det, der driver Roby, det er, at hun for alt i verden ikke ønsker, at de her piger skal gennemgå det, hun selv har gennemgået. Hun siger også, hvis der havde været et safe house, så havde jeg flygtet til det. Derfor har jeg lavet et safe house, så piger ikke skal udsættes for det, der skete for mig. I don't want other girls to be cut like it happened to me. I want girls to be free from refugee. Jeg har malet Sunita Alizadeh, som er en ung afghansk rapper, og som er aktiv i kampen mod børneægteskaber. Sunita har jeg valgt at portrættere på den her måde, hvor hun står og kaster papir op i luften. Og det har jeg blandt andet gjort, fordi jeg har taget udgangspunkt i en drømmebog, som hun har lavet. Og så har jeg selvfølgelig tænkt over, hvad er det, drømmen gør for os, og hvad har det gjort for hende. Sunitas musikvideo, som hun lavede, mens hun boede i Iran, den gik viralt. Den ramte virkelig stærkt, og var jo en kæmpe booster for hende og hendes drømme. Da jeg mødtes med Sunita, der spurgte jeg hende så også om, hvad de her drømme har betydet for hende. Og allerede inden vi overhovedet sådan kom særlig langt ind i samtalen, så var det ret tydeligt, at det at have drømme, det har betydet virkelig meget for hende. Det er en af de ting, som hun ønsker for afghanske piger, og piger i det hele taget, at have drømme. I don't believe in a quick fix, and I don't believe that we could fix gender equality by one thing. One of the things in gender equality that's an absolute non-negotiable is a woman's right to decide on her own body. Decide on your own body, live it free of harassment, own your own body so you're not owned by somebody else. Her har vi Katja Iversen, som jeg har malet. Det er meget tydeligt, at det, der er sådan toneangivende for hende, det er det drive, der hele tiden fører hende mod forandring. Altså hun har lyst til at bidrage til at skabe forandring, så hun går hele tiden derhen, hvor forandringen kan ske. When you come with evidence, when you come with the stories, when you come with the good arguments, you can really make change. You can almost see in people's eyes when they get it
And then you can kind of follow it and see that's when the action comes. Det her, det er Marta Alanis. Hun er fra Argentina, og hun kæmper for retten til fri, sikker og lovlig abort. Me doy cuenta que el aborto era un derecho de las mujeres. Baggrunden på det her maleri har i virkeligheden været sådan et eksperimentarium for mig, fordi jeg ville gerne have, at det skulle være en stor bølge, som på den måde sådan talte sig ind i det, som bevægelsen kalder sig, La Ola Verde, den grønne bølge. Så jeg havde sådan forestillet mig, at jeg ville placere Marta i noget grønt bølgeværk af en art. Så jeg gik ud, købte en 1 meter lang kost, og så fik jeg ellers hældt maling ud på lærredet, og først var det grønt, og så hældte jeg nogle farver på og sådan noget. Så det var sådan noget rødt og grønt og alle mulige farver i én. Nogle af de elementer er stadig tilbage. Altså, dele af det her er med kost. Andet af det er kommet til senere. Nu skal vi mødes med Bumsile i morgen, og jeg skal ligesom prøve at finde ud af, hvordan jeg skal... Jeg har stadigvæk ikke rigtig fundet ud af, hvordan jeg skal portrættere hende, og hvordan man beskriver magt i et maleri. Fordi samtidig er hun også varm. Hvis man for eksempel prøver at beskrive magt, så bliver det meget hurtigt sådan koldt. Med hende har jeg ikke en fast idé om, hvordan jeg skal male hende. The opportunity to be arrested were high. And at that time, my husband now was already in prison. So we figured it's not good for both of us to be in prison. So I left to Geneva to work for the YWCA, and then cooled down when he was released. He came to Geneva, and then we went back to South Africa. Became Deputy Minister of Trade and Industry, Minister of Minerals and Energy, Deputy President. And then I went to work for the United Nations, which is where I retired. So I'm back now as an activist retiree. It's kind of like you ended up where you started. Yeah. And now the next chapter in feminism has to be a feminist agenda in which men are present and active in stopping all of the issues that are difficult for women. Child marriage. Who is marrying a child? Men have to stop child marriage. Genital mutilation. Who is in the family giving permission, even though it's the hands of women who do the mutilation, but it is the head household, so-called, who is a man. If a father or a family would say, nobody's going to mutilate my girls, it's done. If a old man says, I'm not going to marry a child, it's done. So you really need a men's movement. It's a luxury not to have it. Jeg troede ikke rigtig sådan, at... Eller du ved, man ved jo ikke før til allersidst, hvad der sådan, hvor godt tingene egentlig kommer til at virke. Men det, jeg synes, der er fedt, det er, at hun virker så super nærværende. Det synes jeg faktisk, jeg har fået sådan igennem. Det er jeg glad for.
Sampath Pal er grundlægger af Gulabi Gang, som er en gruppe på flere 100.000 indiske kvinder, som iført pink sari og kæmper forskellige kvinderettighedsissues. Vi er kommet ud til landsbyen nu, hvor jeg skal lave billedet, som jeg skal male ud fra. What is the most beautiful example of gender equality that you have ever experienced? जेंडर इक्वलिटी। वो कह रही हैं अभी तक आपने ऐसा कौन सा सबसे अच्छा उदाहरण देखा है जहाँ पे लिंग समानता हो, मतलब भेदभाव ना होता हो? ऐसा कौन सा उदाहरण आज तक आपने देखा है? बड़ा अजीब क्वेश्चन। डिफिकल्ट क्वेश्चन। यही तो सबसे बड़ी लड़ाई है। दिस इज द बिगेस्ट फाइट। सबसे बड़ी लड़ाई यही लिंग भेदभाव का है। मैंने पहले ही बता दिया है। पहला ही प्रश्न मेरा यही था कि लड़का लड़की में भेदभाव आज भी है। Det er bare lækkert, ikke? Jeg er lige kommet til London, hvor jeg skal mødes med en kinesisk aktivist, som hedder Jing. Jing er lige flyttet til London selv, så jeg har haft mulighed for at tage herover og lave interviewet med hende. Jeg har malet hende, og jeg har været i kontakt med hende de sidste 3 år, men kun via sådan sociale medier og telefon. Vi har snakket rigtig meget, fordi jeg har skulle lave sådan en fotoshoot med hende online, mens jeg sådan instruerer, at hun skal sådan, du skal gå herhen, og det skal være lidt mørkere, og lyset skal komme fra den her side, og alt sådan der. Det tog pænt lang tid, og var ret sjovt. Men så jeg har et ret tæt forhold til hende på en eller anden måde, kvæg alle de timer, vi har snakket, men vi har aldrig mødtes i virkeligheden, så det bliver virkelig dejligt. Yeah.
It's so nice to see you in real life. You can see here, it seems like almost hyper-realistic, and it's very soft. So like, it's very subtle. Yeah. I've seen, like, I've heard about some of your events, like singing in a bus, or like very innocent, kind of cute ways of trying to make the public aware of certain issues. So for me, it's very difficult to understand that a government would be like, no, you can't do that, or why do they feel threatened by it? Jing fortalte mig, at hun her inden for de seneste par år havde dannet en gruppe sammen med nogle af hendes gode venner. Så bliver de her venner arresteret. Siden da har ingen faktisk set dem. Hun har ikke hørt fra dem. Hun ved ikke, om de er blevet dømt for noget, eller anklaget for noget. Eller, altså, der er bare ingen lyd. Der er fuldstændig tomt. I don't know who I am anymore. Because I cannot continue that kind of work I used to do. So who am I? Jamen, det her billede er et... det er ikke et selvportræt. Altså, det ved jeg ikke. Nogle gange, så kan jeg nærmest have sådan... Altså, hvis jeg bruger mig selv i malerier, så er det oftest fordi, at det bare er et godt billede. Ja, nu skal vi til Grønland. Hvilket... Altså, det er sjovt, fordi med Grønland, der har jeg det lidt anderledes, end jeg har det med mange af de andre lande, som jeg har været så heldig at besøge. Det er en helt anderledes oplevelse at skulle sådan researche på det, fordi det er jo absurd, at jeg ved så lidt om Grønland, som jeg faktisk gør. Og det er jo absurd, at jeg som dansker ikke er blevet fodret med alt mulig historie i løbet af min folkeskoletid og i det hele taget. Vi skal til Grønland og mødes med en ung aktivist i Nuuk, Serinnuaq Lynge Poulsen. Hun er 21 år og kæmper for LGBTQ+ rettigheder og for oprindelige folks rettigheder og for afkolonisering. Der er mange ting, Grønland skal gøre, for at vi kan have de rettigheder, vi burde have. Og for at vi kan gøre de ting, vi burde kunne gøre. Det er jo en sindssygt kompleks størrelse, og jeg glæder mig til at se hendes perspektiv på det først og fremmest. Og bare, at jeg selv får indhentet noget af alt det, jeg burde vide om Grønland som dansker. The weather proved a little bit better visibility and a little bit higher clouds, so we will attempt a landing. But it looks pretty good for now, so fingers crossed. Thanks for your attention. I aften, der skal jeg mødes med Serinnuaq. Hun er jo udover at være aktivist, også kunstner. Og derfor synes jeg, det ville være helt oplagt, om vi kunne begge to bidrage til det her værk, der skal laves. Hvordan arbejder man sammen? Det er jo på en måde ligesom musik, altså hvor at man kan svinge eller man ikke svinger. Kunst er jo noget, som jeg i hvert fald er virkelig vant til at lave selv. Og billeder, altså idéer, der udspringer til kunstværker, de udspringer sådan ret ofte lidt ligesom sådan en slags, for mig i hvert fald, drømmebilleder. Altså sådan, så at det sekund, du bliver bedt om at tegne dem, så er det meget, meget svært. Så viser det sig, hvor sådan lucid den der idé egentlig var. Altså,
hvor ikke konkret den faktisk var. Altså Serinihok, hun har jo et ydre, som er enormt farvestrålende og vidunderligt dejligt. Med farvet hår, og hun har sine ansigtstatoveringer. Og hun bruger jo sit eget ydre til på en eller anden måde også at skabe opmærksomhed omkring nogle af de ting, der er hendes mærkesager. Og derfor så er det ikke fremmed for hende at udtrykke sig igennem sit eget ydre. Og noget af det, jeg selv har tænkt kunne være sjovt, det var at bede hende om at tegne et landskab, der måske godt må blive abstrakt på en eller anden måde. Og så lave et fotoshoot, hvor jeg maler hende ind i det landskab på den måde, som jeg nu maler. Jeg er så vild med den idé, hvor det ligesom er mig, der maler, men hvor det ligesom ligner, det er sådan plexiglas eller noget. Det er jeg helt vild med. Ja, fedt. Det kan jeg godt lide. Ja. Det kunne jeg også mærke på dig, den resonerede lige med det samme. Jeg var sådan, yes, der var den. Når jeg begynder et maleri, i det her tilfælde, der har jeg startet med at tegne hendes silhuet, og så har jeg bare lagt et tyndt lag oliemaling på. Men der er jo 20 lag oven på den der, før den er færdig. Nu har jeg malet Sekis baggrund gul, og det har jeg gjort her i løbet af de sidste par dage, helt vildt sent i processen. Alt ved hende kommer også bare, altså det træder så meget mere i karakter, altså hendes hårfarve, hendes blik i øjnene, altså alle farver. Det er ligesom om alle farver i det her maleri er sådan maksimalt aktiveret, føler jeg. Det kan jeg godt lide. Den oprindelige befolkning i Grønland, har den nogle ting til fælles med oprindelige befolkninger andre steder i verden? Hvis man skal tænke på sådan, hvor man virkelig har noget til fælles, der er der jo de andre inuit i Canada og i Alaska og så også i Sibirien. Og vi er jo egentlig bare det samme folk. Men jeg vil også sige, at alle oprindelige folk i verden har rigtig mange ting til fælles. Og det kan være på mange forskellige måder, men jeg tror, at den, der rammer allermest, det er kolonisering. Jeg er i Paris, fordi jeg skal mødes med Denis Mukwege, og Denis Mukwege har jeg ville male lige siden 2017, hvor jeg først startede det her projekt. Han er et fuldstændig fantastisk menneske, som gør en kæmpe forskel for kvinder og pigers rettighed, og er et menneske, som har blæst mig fuldstændig bagover. Denis Mukwege, han arbejder med noget af det mest voldsomme, jeg har stødt på nogensinde. And then I have the pleasure to invite Dr. Denis Mukwege to step forward and give your Nobel lecture. Thank you. Da jeg startede med at researche på Denis Mukwege, der en af de første ting, jeg så, var hans lektie til Nobels Akademiet, da han vinder Nobels fredspris i 2018. Og der, han sagde en ting, som simpelthen på en eller anden måde prikkede til noget, der altid har været sådan noget uforløst
i mig. Han gør det, at han holder en fuldstændig fremragende tale. Jeg har aldrig hørt så god en tale. Han tager tilhørende i hånden ved, at han fortæller en historie om en ung kvinde, han får ind på hospitalet, og som han skal operere, og hendes liv svinger. Altså han får hende opereret og reddet hende. Hun har været udsat for kollektiv voldtægt igennem adskillige dage. Mais permettez-moi de vous raconter l'histoire de Sarah. Sarah nous a été transférée à l'hôpital de Panzi dans un état critique. Son village avait été attaqué par un groupe armé qui avait massacré toute sa famille, la laissant seule. Prise en otage, elle a été emmenée en forêt, attachée à un arbre, nue. Tous les jours, Sarah subissait des viols collectifs jusqu'à ce qu'elle perde connaissance. Le but de ces viols, utilisés comme arme de guerre, étant de détruire bien sûr Sarah, mais également sa famille, sa communauté. Bref, tout simplement détruire le tissu social. Så det han siger, det er kort og godt, who are we to lose hope when she has it? En af de ting, jeg gerne vil have frem i hans portræt, det er, at han er så konfronterende. Han er så begavet at høre på. Han er så meget to the point. Han har så meget at have det i. Her bag mig er lærredet, som jeg skal male Denis Mukwege på. Og det er jo sådan en meget dejlig fornemmelse at have spændt et lærred op, som bare er hvidt. Og så gå og faktisk kan jeg meget godt lide at have det i mit atelier et stykke tid, sådan bare hvidt og tomt. Fordi det ligesom allerede nu bærer på et potentiale, eller sådan, det har ligesom manifesteret sig, at der kommer, altså hvad der skal til at være her, eller sådan, det kan jeg gå og glæde mig til at lave. Så jeg har selvfølgelig nogle idéer om, hvad det er, jeg gerne vil lave på det, men jeg er ikke sådan 100% fast på en idé. Fordi der sker rigtig meget sådan i min idéproces, når jeg sidder og kigger igennem de fotos, jeg har. Altså jeg bruger tit lang tid på at sidde og kigge på fotos, fordi det samtidig fungerer som sådan et meget godt space for mig, at idéer kan udvikle sig og også tage andre retninger pludselig. Det narrativ, den historie, jeg gerne vil have i billedet, den tager også form, imens jeg sidder og sådan bladrer igennem alle de her fotos. Så det er en vigtig proces for mig. Men jeg elsker, at altså, selvom det er sådan en fotomæssig kliché, så elsker jeg, at herover der er han kold, og her er han varm. Could be. Se, det her, det var faktisk meget sødt. Der gav han sig hen. Jeg havde rakt hånden frem, så sagde jeg, prøv at tage fat i min hånd. Det kan man så se i hans blik der også, ikke? At nu holder vi op med at lave fotoshoot. Denis Mukwege uddannede sig som gynækolog og kirurg, fordi han ønskede at afhjælpe mødredødeligheden i forbindelse med fødsler. De kvinder, der så i stigende grad kommer til det hospital, han arbejder på, er kvinder, der har været udsat for fuldstændig brutale voldtægter. Og faktisk, jeg læste et sted, at han fortæller, at i starten troede de, det var en eller anden sådan fuldstændig crazy mind, der ligesom havde udført det her bestialske overgreb. Denis Mukwege oprettede så i 99 et hospital, der hedder Panzi, som simpelthen specialiserer sig i at modtage kvinder, der har været udsat for de her brutale overgreb. I krig, der har jeg samtidig haft indtryk af, at sådan noget som voldtægt, det har været en eller anden form for opportunistisk forbrydelse, fordi at der egentlig bare hersker lovløshed, og derfor bliver kvinderne et mål. I Kongo bliver det brugt som et strategisk anvendt våben, når forskellige militser har brug for at jage en
befolkning på flugt, fordi de befinder sig i et område, hvor der er naturressourcer at vinde, så er det et meget mere effektivt våben at bruge voldtægt, end at bare skyde en mand. Så det, der bliver gjort, det er, at et offer bliver bare hævet ud i al offentlighed og voldtaget kollektivt af en milits. De bliver skudt op i vagina, der bliver proppet brændende plastik op, de bliver flænset. Altså det er maksimal brutalitet. Det, jeg synes er så fascinerende ved Denis Mukwege, når jeg sådan har observeret ham i forskellige taler, er, at der er sådan en urgency i forhold til de emner, han berører, og så den absolute ro, han samtidig har. Jeg kan virkelig godt lide at male på det her billede, fordi på en eller anden måde så er det sådan, at realismen og abstraktionen mødes i det samme maleri. For når jeg sidder helt tæt på og maler, så er det, hudstrukturen bliver jo helt abstrakt for mig. Det er jo bare farver, der bliver til form, og det er først, når jeg træder på afstand, at jeg kan se, hvordan det rent faktisk virker. Og jeg ved ikke, det skulle man måske tænke, at eftersom jeg maler realisme, så at det her var noget, jeg måske var mindre glad for, men jeg synes faktisk, det er virkelig sjovt, at det har den der dobbelthed af at være på sin vis abstrakt og på sin vis realisme, eller sådan at skulle lede efter realismen i det, eller jeg ved det ikke. Nu laver jeg kaffe.